Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til nummer 2 testning-video her på kanalen. I dag der har vi Thea og far med, og vi har simpelthen været i Normal og købt nogle ting, som vi ikke rigtig har smagt på før, som vi vil prøve at smage på i dag. Så lad os bare finde den første ting. Ja. Vi har købt noget af Normals eget slik, og det prøver vi at starte med. Det første, det er Sugar Peaches. Ja. Og ligesom sidst, så siger vi fra 1 til 10 for hver ting, og til allersidst så kårer vi det bedste og det værste. De ser sådan her ud. De ligner lidt dem fra Haribo, sådan nogle ferskner. Ja. 3, 2, 1. De er hårde. I hvert fald hårdere end Haribo. Men er meget det samme, ved det ikke? Som Haribo. Der er meget mere smag i dem her. Men de er lidt hårde. Hvad de holder lidt længere. Nå, hvad siger I tøser? Så giver det en 5'er. Jeg kan godt lide de der ferskner. Jeg kunne nok godt finde på at give den 6. Jeg ved ikke, om det er noget gammelt. Om det er sådan noget gammelmandsslik. Det kan også være, at det bare har lagt i Normalt i lang tid. Så det bliver så hårdt. Det tror jeg ikke. Jeg tror bare, de er sådan her. Og hvad siger du? Jeg giver den 5 ligesom alt værd. Okay. Så har vi 2 5'ere. Så får I lov at bestemme. 5,5 så. Ja, 5,5 til de her Sugar Peaches fra Normal. Men nu har vi smagt dem, så næste ting. Det næste er Jelly Faces. Også fra Normal. Og det er jo et formentlig sød slik. Der står i hvert fald ikke noget med, at det er sur, og det var ferskner heller ikke. Jeg tager en orange. Der er en gul. De hænger lidt godt fast i hinanden. Ja, Det er også orange. Det skal bare. Synes jeg er en rød. 3, 2, 1. De er okay faktisk. Den er bare ligesom almindelig vingummi. De er heller ikke så hårde som dem før. Der kan jeg godt komme op på en 7'er. Det er faktisk god smag. Ligesom de andre, de smager rigtig meget. Jelly Faces. Hvad siger du, far? Jamen, jeg synes også, de er ret gode. Jeg gav jo egentlig 6 før, så jeg kunne godt gå op på en 7'er til den her. Og hvad siger du til? Jeg tror, jeg giver den 7,5. Så skal vi bare til 7,5. Vil du sige 7,5? Ja. Det er ret godt. De smager også godt. Lidt bedre end de der andre nogen. Men vi har stadigvæk mange ting tilbage, så næste ting. Det næste, det er også Normalt. Det er Magic Sticks. Måske en blanding af vingummi og lakrids, tror jeg måske. Ligesom de der fisk, man kan få. Ja. Der er også dem, der bare med hvid. Ja, jeg tror faktisk, det er de samme, bare de er sådan nogle stænger i stedet for fisk. Dem har de er sådan grønne og sorte. Skål. Skål. Jeg fik kun lakrids. Lakridsen, det er sådan det der, ligesom man kan få med hvid. Ja. Dem tror jeg godt, farmor hun kunne lide. En 6'er, tror jeg. Ja. Jeg synes, at de minder ret meget om de sorte og hvide i blandt selv slik, selvom det er en anden farve. Men de smager ret meget ligesom sådan også lidt mint og lidt lakrids. De smager okay. Ja. Det er også vingummi med mint lakrids smag. Det er også det, de smager. Er I med på en 6'er? Ja. Okay. Ja. 6 til Magic Sticks, også fra Normal. Det er alt. Og så skal vi gå til næste ting. Ja. 2 sek. I kunne bare lige åbne. Nu forsvandt verden så åbenbart, men vi tager videre. Sidste pose fra Normal af.
Der er vi over i noget sour sticks, så der er noget, der nok er lidt surt. Start med dig, Tina. Den er god. Tror jeg tager en rød. Skal du være med igen, eller hvad? Ja. Du kan ikke bare lige gå med din tasting-video. De er sure. Det er også sour sticks. Okay. Jeg vil sige en 4. Du plejer godt at kan lide surt. De er meget sure. Ej, jeg kan godt gå med op på en 5'er. Ja, jeg synes også en 5 er okay. Jeg plejer ikke at være fan af sur slik. Det er ikke fordi, de er mega sure, men ja. Og de smager rigtig godt også. Er du med på en 5'er? 6. 5,5. Det bliver 5,5 og sour sticks. Det er den sidste fra normal. Så normal slik kan vi godt anbefale. Det er stadigvæk masser af ting tilbage, så lad os bare gå videre. Nu er vi væk fra normal slik. Normal slik. Slik fra normal. Det næste vi skal prøve, det her er Doritos Bits. Det er sådan nogle skruer. Nogle små skruer af en lille pose. Med honey barbecue flavor. Det er noget honey grill smag af en anden ting. Prøv at se. Fuck, de er små. Hvad er de? Okay, jeg havde regnet med, at det var større, men jeg tror... jeg tror, det er meget stærkt. Jeg er glad for, at jeg tog en lille. Nå, men skål. Så er det nogle stykker. 3, 2, 1. Okay, De er faktisk ikke stærke. Nej. det er faktisk okay. Jeg vil godt sige 7,5. Altså, jeg troede, de var meget stærkere. Det er en lille smule ærgerligt, de er så små. Ja, en lille pose. Men de smager måske ikke så meget af honning. De smager mest af sådan noget grill, gør de? Jo. Jeg vil give den 7,5. Jeg tror, jeg vil give den en 7,5. Er du med på det? Ja. Jeg kan også godt lide den. De er også gode. Godt. Så Jamen, 7,5 7,5. til Doritos Bits med honey barbecue flavor. Lad os gå videre til næste ting. Ja. Det næste er Toxic Waste Nuclear Sludge. Jeg tror, det er noget, der er surt. Ja, det tror jeg også. Det der, det er cherry, tror jeg. Det er med Sour cherry. sour cherry flavor, ja. Så det er også en slags tykke ting. Det er ikke tyggegummi. Jeg har først smagt den der i blå. Og det Er det var ikke meget sådan svært. noget karamel, noget sådan Det er noget sådan en- frugtkaramel? Stang. Lysrød. Bare lige tage et stykke af. Bare et stykke af. Fingre. 3, 2, 1. Ej, Jeg er i hvert fald meget sur. Thea, hun så bare sådan der. Hun måske ikke smage det sur. Den er meget sur. Jeg tror, jeg vil give den en 3. Altså, den smager ikke rigtig til noget. Man kan bare nærmest kun lidt smage det der sure noget. Ja, faktisk. Ja. Det er ikke Man så føler bare, man kan bare føle det der sure noget. Men den smager ikke rigtig til noget. Nej, det er rigtigt. Det der sure noget der. Ja, der er mere surt, end der er smag. Ja, altså man føler det der sure noget, det overtager det smagen. Der er nærmest ikke nogen smag. Så var vi nede på en 3'er? Ja. Ja. Den får 3, den her. Væk med det. Så nu har vi faktisk noget, som du har glædet dig meget til. Så lad os bare gå videre. Jeps. Altså jeg tror, at den bare sådan er sådan noget sneakers med, altså jeg tror, det er sådan noget jordbær bare med chokolade. Det næste, vi har, er mærke, som flest kender, det er Sneakers. og de er kommet i en jordbær og en lime. Og Der var også i sådan en gul en. Ja, men det Den gad vi synes ikke, vi fordi vi ikke vidste ikke rigtig, hvilken frugt det var. vi prøver den her. Vi starter med jordbær. Jeg ved, om du bliver skuffet til jer. Det må vi se.
tager vi lige og skærer nogle stykker ud. Det ligner bare en Snickers. Ja. Altså, man kunne godt fake med det bare var en Snickers. Hvis man nu skulle prøve på en eller anden. Ej, der kommer noget lyserødt der. Ja. Ja. Jeg tror, der er jordbærstykker inde i. Tænder. Det ser sådan her ud. Med lyserød i bunden. 3, 2, 1. Det er faktisk okay. De smager af de der myslivarer der. De smager af de der myslivarer der. Med Det smager chokolade. rent faktisk bare De Snickers. der mini nogle. Det er faktisk meget af Snickers. Der er ikke ret meget jordbærsmag i. Her til sidst kommer der en lille smule, men det smager bare mest af Snickers. Ja. Ja, Det så er kan man okay, lige- men altså. Kan man lige Snickers, kan man nok også lide den der. Men mindre man bare ikke kan lide jordbær. Jamen, det smager ikke så meget. Mm-mm. Hvad skal den, hvad skal den have? 5, tror jeg. 5, ja. Ja, det er fint. Det er kedeligt. Det er bare ligesom almindelig Snickers næsten, synes jeg. Så prøver vi lime. Den er jeg mest spændt på. Ja, det er jeg også. Den er bare nok bare grøn i bunden. Nej, den er ikke grøn. Nej, Det ligner bare en Snickers. Ja, det ligner bare Snickers, det her. Der er ikke rigtig 3, nogen 2, farve. 1. Smager overhovedet ikke af lime. Jo, en lille smule faktisk. Det er faktisk heller ikke nødder i. Ej, den er ikke så god. Hvor er noget i? Var der? Jeg fik ikke nogen nødder. Den kan jeg ikke lide. Den smager mere af lime end Den jordbær. smager af et Den eller andet, jeg har fået før. smager i hvert fald mere af lime end den anden smagte jordbær. Nå, skal du lige skylde sådan noget? Ja, tak. Er du skuffet til jer? Nej. Nå, men hvad skal den så have? En 6'er. Jeg tror godt, jeg kunne give den 7,5. Skal vi så ikke sige 6,5? Jo. 7'er. Ja, 6,5, 7. Ja, den smager også okay lidt, hvis man godt kan lide Snickers, og så lige med en lille smag af lime også. Godt. Men jeg skal videre til næste ting. Det næste, det er sour chews. Det må være noget karamelværk. Ja, jeg tror bare, det er frugtkaramel med sur smag. Ja. Hvad betyder det? Der er forskellige. Der er kirsebær, og der er blåbær, og der er jordbær og appelsinsmag. Så der er lidt forskelligt. Jeg tror, jeg tager en lyserød. Så tager jeg en orange. Så tager jeg en blå. Okay, den her den er bare hvid. Det er det. Ja, det er bare sådan lidt orange. Skål! Okay, sure. Mm. Det er ligesom bare en karamel, bare med sur. Der er ikke så meget smag i. Minder lidt om den stang, vi fik før, hvor der er, den der er ikke så meget smag, den er bare mest sur. Og måske godt, men bare helst være sur til. Måske skal man bare købe en af delene. Nå, hvad skal den have? Jeg tror, at jeg kan komme op på en 6'er. Jeg er nede på en 5'er, jeg synes. Hvad så Eller 4,5? Ja, jeg er 5'er. faktisk også nede. Jeg vil snart sige, skal vi ikke 4,5. 4,5 til de her sour chews her. Ja. Næste ting. Ja. Dem der er jeg spændt på. Jeg vil Ej, ikke ja. blive skuffet. Det er noget kinesisk, et eller andet måske. Japansk. Kantamina hedder det. Ja, japansk måske. Noget vingummi. En eller anden Et ting. eller andet surt, tror jeg. Vi kan ikke læse det. Nej, det er på japansk. Så nu må vi bare gætte os frem. Eller kinesisk. Jeg tror, det er japansk. Vi prøver. Okay, jeg tager en blå en. Det gør jeg også. Ad. Hvad? Prøv duft. Ærvet. Det er virkelig Det ikke lugter faktisk lidt af øl. 3, 2, 1.
Ej, man kan ikke putte det her over. Hvad man Det kan. er meget hårdt. Synes I? Ej, ja. Det smager okay. Det smager faktisk lidt af sådan nogle orme. Det smager lidt af de der orme, der vi havde sidste, men de er bare meget hårde der. Du skal faktisk smage af sådan noget sodavandstrik. Den der Det smager smager lidt af den der faktisk bluesy. Ja. Det smager okay. Ja, jeg vil give Jeg vil den- godt gå op på en 6. Jeg vil godt gå på en 7. Jeg vil også sige, jeg vil sige en 6,5. 6'er. Ja, lad os sige 6,5. Hvad tror jeg, Ja. en 6, fordi jeg synes, de er lidt for hårde i forhold til min. Ja. Men nå. 6,5, de her Casamina af japansk et eller andet slik. Næste ting. Kom det der. Jeg tror, det er sådan noget, der popper. Det næste er Et eller andet veganervær. Bazooka Rattlers. Jeg tror, det er sådan nogle frugttykke nogen. Måske lidt ligesom sådan noget Skittles eller sådan noget. Ja. Det var i hvert fald ved siden af nogle Skittles. Ja. Det ligner Skittles. Ja. Jeg tror, det er sådan noget, der popper. De dufter faktisk godt. Dem her. Det er lidt Skittles formet. Ja. Altså, du plejer bare at stå S her, så det 3, er faktisk en skille. 2, 1. Det er jo nærmest bare Det er Skittles. Skittles. En Skittles, lidt Skittles, de smager lidt det samme. Jeg tror faktisk, det er Skittles. Det er bare en kopi. Mm. Det smager egentlig meget Men godt. Skittles, de er bedre, men de Ja, er de det billigere. smager ikke så meget af dem der. Jeg kan godt gå op på en... Jeg er lidt skuffet, men jeg tror, jeg godt kan gå op på en 7'er. Ja, jeg synes egentlig også, det er okay. Der er også noget smag i den. Ja. Bare almindelig sød, de er ikke sure eller noget. Er det en 7'er? Ja. 7'er til de her Rattlers. Næste ting. Nej. Popping Moon Dust. Astro Kids. Der er faktisk nogen, der... Jordbærsmag. Der er også i grøn med æblesmag. Det er slikkepinder og slikkepind. bolcher, der popper. Er der kun en slikkepind i? Nej, der er 3, mener jeg nok. Skal jeg finde saks? Nej, det har han. Nå jo. Der er sådan noget pulver i, så det skal nok være sådan en skål, det er vist noget, det gør vi. Her. Sådan siger du. Du er noget pulver. Skal vi hælde det ud i en skål? Vi kan bare lige tage det her på Nå. hvad vi har her. Vi kan ikke bange den her. Det var heller ikke. Der er sådan noget, nej det var det ikke. Nogle små Fuck, de er små. slikpinde. Ja. Ja. Det er sådan, Skal jeg prøve? Behøver jeg gå med. Prøver vi at hælde det her ud. Det er så meget. Det ligner, der er glimmer i. ja, men det var det ikke. Det er sådan noget luftbrik. Og det er ligesom sådan en gammeldags sådan noget, der så måske popper i munden. Nå, men så skal man nok lige slikke på slikkepinden først, og så dyppe den i det der. Mm. Sådan noget slik var der også i gamle dage. Eller i gamle dage. Så gammel er jeg heller ikke. Ja, godt. Det smager lidt okay. Det er en lille smule ærgerligt, der ikke er så meget. Jamen, der er jo flere poser i. Der er jo Men en det er pose sådan hver. Det popper sådan i munden. Mm. Og, Men der er ikke så meget smager smag fedt. i det. Nej. Det er nok mere sjovt, Det er meget end sjov fornemmelse. men det smager godt. Ja. Mm. Nå. Hvad skal det, hvad skal det have? 8. 7,5 tror jeg. Okay. 7,5. Jeg er egentlig nede på en 6'er. Jeg synes, det Syver. er mere sjovt, end det er godt. Ja, så må det jo være en 7'er, hvis det skal være et eller andet derimellem. Ja, det... Nå. Det får Min slikkepind ligger herover. Så min ligger Det får mit syv. papir. godt.
Jeg har stadig den der fornemmelse i munden. Ja. Hvis der er det jo 2 ting tilbage, så videre til næste ting. Ja. Nej. Måske skulle vi tage den der over først. Ej, vi tager bare den her. Okay. Popcorn. Med wasabi og ingefær. Wow. Og vi tog dem bare på sjov. Det gjorde vi med det hele, jo. Det bliver spændende. Nej. Er de grønne? Ja, Nej, grønne, ja. der er nogen, der er grønne, der er nogen, der er hvide. Mange har du taget, Bertel? Jeg tager 2. Jeg har Og taget den er big. stor. Ja, hvorfor den er så stor? Ej, prøv at dufte til dem. De dufter faktisk af sådan noget barbecue. Ja. 3, 2, 1. Er de stærke? Nej, de smager faktisk ikke særlig meget. Ej, jeg synes ikke, det der wasabi der, det smager for meget af wasabi. Ej, fuck. Hvordan kan du bare lige gøre det der til jer? Ej, min tunge. Nej, tak. Nå, jeg siger også, jeg giver en 1'er. De går nok dårligt, synes jeg. Ja. Jeg giver den 5'er. En 5'er. 5. Vi giver 1. Ja, 1. Så er det altså 2,5 eller sådan noget. Ja. Popcorn med wasabi og ingefær smag. 2,5 for Smager hendes godt. skyld. Det Men smager altså, godt. hvis Det det var os, smager der var det bare 1. Det er i hvert fald ikke nogen, der skal med hjem til fredagslæg. Og det er jo fredag i dag. Mm. Men vi har faktisk 1 ting tilbage, og det er noget, vi skal drikke, så... Det er så faktisk den eneste ting, der ikke er købt i Normalt. Det er du købt i Lubia. Lubia, ja. En mega sour strawberry. Det er en brain liquor. Den glæder jeg mig til. Ja, det skulle også være en slikdrik. Vi har simpelthen faktisk den med Vi, blåbær. Med jordbær. Vi prøver at se. Er Det det er rødt? ligesom kokju, det der. Hvad ser vi lige? Ja, Er det er det det. rødt? Nå, jeg så du sagde, det var grønt. Det dufter. Det dufter af jordbær. Sådan noget jordbærslik. Det er også, Det dufter lidt af børnechampagne. Det er Ja. også jordbær smag jo. 3, 2, 1. Ad, den er sur. Nej, det er ligesom sådan noget børnechampagne. Hallo Thea. Du kan lide alting. Men det er også, den hedder også sour strawberry, så det skulle være sur jordbær. Nå, okay. Jeg vil give den en 3'er. Ja, den er lidt for sød. I hvert fald til Hvad? hver tid hellere have en Pepsi Max eller et eller andet. Ja, hvad siger du nu, Thea? Åh nej. 4,5. 4,5. Så er vi oppe på sådan 2,5 igen. Så kan Thea jo drikke resten, når vi er færdige. Ja, lad os sige 2,5, 3 stykker for den her. Godt. Så er vi kommet igennem det hele. Ja. Så skal vi jo, ligesom vi gjorde før, så skal vi jo have vurderet, hvad for noget vi synes, der er det bedste, og hvad for noget, der er det ringeste. Ringeste. Der vil jeg nok Nej, sige den her. det er den der stang der. Det er den her, der er den værste. De der 2 der. Dem her her er 2. den værste. Ja. Okay, så det er de 2 værste. Det er den her Toxic Waste bar, og så popcorn med wasabi og ingefær. Det er, No go. det er taberne. Ja. Og vinderne. Bedste, det er nok en af de 2 her. Eller sådan noget. Jeg synes måske, at den der slikpind var god. Altså Nudosken Dem her, smager meget godt. dem her 2 var så okay. Jamen, dem her var faktisk nogle af dem, vi rated højst. Ja. Det var den her også. Ja, faktisk så, vi kunne egentlig ret godt lide slikket fra normal. Ja. Og så de her bites her, de blev også, Og skillsene var okay. den her var lidt sjov. Ja. Skillstingene. Men hvis nu skal vælge en 2-3 ting, 2 kan man sige, hvis det er, så er det jo måske 2, så er det dem der. slikket fra normal, eller hvad? Og så den her. Ja. Slikket fra normal er Og så kommer det der på en Det er tredje sådan plads. lidt det samme, det der slik for normalt. Doritos bits her
nummer 1. Yes. Og slikket fra normal Nummer 2. og Moondust. Nummer 3. Yes. Så det var den testing video. Hej hej. Husk at like og subscribe.